tror jeg ikke, jeg tager med. Forbudsfælder. Nå, du har prøvet før, så det med at grine. Så skal der grines. Det er enormt sjovt. Ja, det er nemlig rigtigt. Afsted. Yes. Efter min sidste lønseddel synes jeg ikke, der var noget at grine af. Altså. Det er ikke til en børn, hvis du kommer. Ja, der kommer slet ikke tårer. Og velkommen til en lille 20 minutters tid med latter fra hjertet. Latter fra hjertet. Ja! Fra hjertet. Fra hjertet. Hundelatter. Og det handler jo om, når man griner på den her måde her, at vi bare sådan griner, lader det komme boblen op indenfra. Og vi griner ikke af noget. Vi griner af os selv. Af os selv kan man godt grine. Griner, fordi vi godt kan lide at leve, fordi det er sjovt. Og fordi man måske har lyst til at få fat i det indre barn inde i. Jeg husker dengang, kan man ikke engang huske, men der var en gang, hvor man bare grinte sådan helt af sig selv, sådan, fordi der kom en sommerfugl forbi. Og det er lidt sådan, den vi skal have fat i. Så vi kan lige prøve at lukke øjnene. Og trække vejret. Sammen med lukke øjnene. Og så får et lille smil på læben. Og det smil må godt blive lidt større. Og det må godt blive sådan en lille klublatter. Det starter altid med, at man skal lukke. Vi må gerne åbne øjnene og kigge på nogen, få øjenkontakt med nogen. Giv dem en lille klublatter. Bare tillad jer selv at være glade. Vi skal så også trække vejret dybt og strække os lidt for at få det fulde udbytte med det her. Så hvis nu lige dukker sådan noget her, og så tømmer lungerne. Hvor vand? Og vand, ja. Og så tager vi en dyb indånding og rejser os op igen og armene op. Jeg er sikkert en pæn udsigt, det her. Fjerde i fæntebrød. Og en pude går ned. Ja. Og træk vejret dybt ind og op. Og ned igen. Og sidste gang op. Og hold vejret, hold vejret, hold vejret. Og så griner vi på vejen ned. Nu skal vi også lige klappe lidt. Og børn, vi skal klappe ligesom børn. De gør sådan her med små babyer klapper i hvert fald sådan med åbne hænder eller åbne fingre. Og man kan godt mærke, når man klapper sådan, når der sker noget med en. Den er lidt mere i-måde at klappe på. Også at få det til en rytme. Gør det samme. Så skal vi også have en lyd på. Er du det? Så præsenterer vi vores grin. Ved du hvad, vil du lige være med til at demonstrere? Ja. Og så går man videre til de andre. Nej, så er I klar?
Rød sodavand. Yes. Med brus. Med. Okay, så har vi... Hvad? Nu er det eneste rød sodavand og brus. Ja. Så tager vi rød sodavand i den ene hånd. Ja. Brus i den anden. Ja. Så mixer vi, så siger vi... Vi skal have en til. Rød sodavand. Ja. Rød sodavand. Brus. Hvad skal vi så finde på, Irene? Så skal vi da også lige have en krammerlatter. Er vi ikke sådan nogle kærlige mennesker alle sammen? Jo, det er vi da. Og ikke krammer. Det er sådan her. Ej, hvad kan det have, du krammer? Oh,